Mars! Wagten am Krieg! Og så gevær ved fod! Vagten! Flot! Vagten omkring! Godt. Så går du ud. Så har vi den lige lidt længere. Lidt længere frem. Sådan der, ja. Gevær ved fod! Flot. Vagten. Hva! Ved fod! Vagten fra! Det Thank you.
deling omkring. Deling omkring. Deling omkring. Flot. Så kommer den der vej nu. Så skal vi huske, at vi skal den der vej. Ja. Ja. Vagt. Det er tredje længe. Vagten. Go! Vagt. Hold. Det er flot det der. Rigtig godt. Thank you.